Jeg synes, det er altid med velkommen tilbage til Flat Update. Nu skal jeg spille Blockhunt på Minecraft, som jeg har snakket om i en Nickmore-video, at det skulle vi spille. Lad os se på ham. Ups. Ja. Det bliver forhåbentlig sjovt, men det bliver en serie. Hunters Team. Hiders. Ja, Hiders. Skal vi ikke være Hiders? Jo, skal vi det. Nå, forhåbentlig har jeg det, ja. Hvad skal vi så blive til? Ja, vi bliver til en crafting table. Skal vi det? Ja, det skal vi det. Okay, vi kommer. Lad os se. Ovenpå vi kan blive til. Ja, der. Det der bliver testet. Og her. Sådan der. Spiser jeg lige noget i min mad her. Det er fordi jeg min morgenmad. Miau. Ja, miau. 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 Så bare lige der, hvor vi skal være kat. Ja, det kan man så ikke. Ui, det ser på. Miau. Kapow. Okay. What? Det blev slået af. Jeg ved det ikke, men hvis det er mærkt, så er det liv. Okay. Fint. Nå. Vi kan lige være snart. Jeg håber virkelig meget, I tænker på at skrive noget i kommentaren om, hvad jeg kan spille eller lave challenge, fordi at lige her om lidt, eller der kommer snart en video eller challenge med Slacken Swag. Ja, hun er fucking swag. Oh fuck. Det er Remse. Bimse. Scheisse Bimse. Fuck Bimse. Vi tager den kit. Der. Jeg har spillet det her før. Men man skal jo tjekke det ud, fordi at det ikke blev sådan noget, der spiller her. Måske lidt dumt, at spille det. Jeg håber, I vil synes, det er lidt sjovt at se mig spille. Det må jeg også meget gerne skrive. Eller om I ikke sådan rigtig bryder jer om, hvad jeg spiller. Altså, hvis I ikke synes, det er sjovt, så vil jeg jo ikke spille det så meget mere. Altså, hvis jeg ikke spille det mere. Altså, hvis det er noget, jeg ikke gider at se, tænker jeg så, hvorfor skal jeg spille det? Så tænker jeg, altså, så er du lige vil at spille.
Altså hvis jeg alligevel ikke får nogen seere eller noget på det. Der er ikke nogen af jer, der gider at se det. Nu skal det så, hvis det ikke interesserer jer. Men nu må I meget gerne skrive, om det her er noget, der interesserer jer, eller om det ikke er noget, der interesserer jer rigtigt. Når jeg skal tage det op til challenge, end jeg spiller mere challenge, end jeg spiller. Jeg kan godt lide at spille, men jeg vil helst gøre noget for jer. Ive. Jeg må meget gerne lige skrive, om jeg skal spille noget andet. Men det er jo jeres valg. Ja, men skal vi så se her, om der er noget, vi kan finde. Nå, nej. Hvor fint kan I gemme sådan nogle? What the fuck, gå væk. Gå fint. Jeg skal nok også tage sådan noget mere TNT. Hvad skete det? Det var bare mega pinligt, hvis det havde været den, så jeg tænkte, jeg må lige tjekke det. Ja. Hvor fint det igen. Og I kan også prøve at skrive, om jeg skal tage et spil med jer. Om jeg skulle prøve at lave en YouTube-video med jer. I kan også prøve at skrive noget i beskrivelsen. Altså, så kan I prøve at snakke. Altså, noget over Skype eller noget. En video af. Altså. Så vi finder ud af, måske jeg kan spille med jer derude. Kig på det. Det vil være rimelig hyggeligt, synes jeg. Men det kommer an på, hvad I tænker. Okay. Wow. Hiders. Fuck det. Jeg skulle bare have været stedet på Hiders. Hvor jeg gerne vil de Hiders er. Nå, men jeg ved ikke, det var nok alt for den her gang. Så håber vi ses næste gang på Spat Update.